Det her det er et billede af Christen Dalsgaard, som hedder Mon han dog ikke skulle komme. Altså det symboliserer på, at han skal komme hjem fra et arbejde, han har. Og så hun står meget utålmodigt og venter på ham ved døren, for at se om han skulle være på vej. Tak. Billedets modtager, det er simpelthen de mennesker, der køber billedet og tager på kunstudstillinger og kigger på det her billede. Så har vi billedets teknik. Det er malet med olie på lærred, og det er 55,8 gange 45,3 cm. Så har vi et billedrum. Portrættet er placeret inde, men ude. Hvordan skal man optage det? Da det er lige taget lige, altså i døren ud til vejen eller markvejen. Der er en smuk baggrundsbillede af marker, og man kan se nogle huse heromme bagved. Billedet det er statisk beskåret, da man kan se hele personen, og der er ikke noget, der stikker ud nogen steder på billedet. Personen, vi har den her kvinde her, og hendes ben det er fremhævet, som der går en linje op her, og så har hun en strikkepind ved munden, tror jeg, som også har samme linje som hendes ben. Og man kan se på billedet, hun står og venter meget nervøst og spændt på hendes kæreste. Så har vi noget med farver og lysvirkninger. Hovsa. Det er meget mørkt, det her billede. Det eneste, der er lyst på billedet, det er faktisk baggrunden bag hende. Men der er selvfølgelig også væggen, fordi lyset skærer ud fra ind. Men det er sent aften. Så har vi så bevægelse, det er den fortsatte handling. Fordi man kan håbe på, at hendes kæreste kommer hjem til hende igen. Og så beskuerens placering. Det er normalt perspektiv, kan vi se, fordi vi står sådan set næsten i samme øjenhøjde, som hun gør. Så billedet det er taget lige på.